har markværdigt sprog. Den er super. Har du det? Nej, den er super, den er. Ja, det har jeg faktisk. Ej, det er den hjemme. Jeg er som blåmaskine. Jeg vil bare ikke se. Og jeg har ikke min brille med. Og den også skal jeg nok læse. Der står, op, vi er jeres venner, og vi vil beskytte jer mod englænderen. Hilsen hit. Jeg er sgu underlig af, ham der Hitler der. Heil Hitler! Hej dig selv. Moin. Du er lige trådt ned i min pakke. Men det er ikke i orden. Goddag. Moin. Goddag. Det er forever. Goddag. Heil! Op! Er det ikke de der kamptags der? De langer så meget. Det gør ikke som hjemme, hvor jeg så siger, forlad! Må jeg gerne bebo på det? Ja. Kære Gud, vi er så glade for, at du skal gøre os noget hver dag. Amen. Maden er serveret. Så lad os. Mange tak. Jørgen, du er åbne. Bare åbne. Heil Hitler! Familie skal holde sig i ro! Våben! Jeg så det. På række! Hvad var det lige, han sagde? Mur! Læg an! Fyr! Læg an! Fyr! Læg an! Fyr! Læg an! Ej, han gemmer ikke. Læg an! Fyr! Der var sgu en dame, var. Jeg har også en dame. Nå, så er det dig. Hvad så, Tulle? Du skulle høre på Slå en tiger. en tiger. Ja, det var en god idé. Ej. Har du hørt, at Danmark blev besat? Nej, det lyder ikke godt. Nej, det er det heller ikke. Hov, Nej, Så er det ikke her. det er det. Han er kommet helt fra Spentrup. Det var dag. Der var en konge. Det ser godt ud. Ja. Jeg har også en gård. Hvad gør vi så? Så det vil jeg læse ud. Og så er det serveret til dig, Tulle. Har vi det? Dame. Yes. Nej, det går sgu godt. Dit højeste kort, hvis du kan. Så. Må jeg byde på noget mere kaffe? Ja, tak. Tak, Gudrun. Kan vi godt lukkes? Ja, det er godt. Hvad med dig, Tulle? Har du noget mere? Har du kunder? Ja. Godt. Margrethe og Eva er lige kommet. Nå, nu skal vi se. En 8'er. Du træer. Ej, så hvad er det, du skulle? Tulle! Tulle! Vil du ikke sidde og åbne døren? Ja. Det smager sgu godt. Ved du, hvem der kommer? Nej, jeg vil stå ind og tale med dig. Hej, Ida! Det er min grandkusine. Tulle, kan du lige gå ud og hjælpe ud i køkkenet? Nå, hvad er du kommet hertil for? Her til egen mor? Det var det, jeg ville gerne sige. Det er fordi, hele min familie er blevet skudt af tyskerne. Tyskerne? Vil du have noget saft? Det lyder ikke godt. Hvad med dig? Jeg blev bortført. Bortført. Hvordan kan du så være her? Jeg slap væk. Slap væk. Det lyder lidt underligt. Forklar det. Jeg slap væk. Stak du tyskerne ned? Ja. Det var sgu godt. På hårdt tyk. Godt. Men hvad er du egentlig kommet helt herop for? For at se, om I vil danne en modstandsgruppe med mig mod tyskerne til at hente om min familie. Kan vi vel godt. Ja. Det vil vi.
Du tager til mølleren? Ja. Ja. Har du været ved radioforhandleren? Ja. Og mølleren? Ja, ham har jeg også prøvet. Og bryggeriarbejderen? Ja, de vil alle sammen. Godt. Jeg har været ved... Så er der hjemmebagte småkager. Hold lige til, går du ud? Hvad skal I snakke om? Det er ikke noget, du skal blande dig i. Gå ud til mor. Og jeg har så også været ved brødrene, og jeg har været ved købmanden, og jeg har været ved, hvad hedder han, bryggeriarbejderen. Og så... Hvem er mekanikeren? Jo, mekanikeren. Ham skal vi da også have med. Ja. Det er rigtigt. Så er der vist ikke noget galt. Jo, vi skal skaffe nogle lygter. 3 hvide og en rød skal vi bruge. Det har jeg fundet ud af, men jeg har sendt bud efter Bastian Hansen, som kender en, der hedder Axel Nielsen, der har noget med fly. Han er vist... Der er Axel. Der er jo. Hej. Det er Lina. Og det er Albert. Dyrlægen ser godt ud. Ja. Vi har hørt, at du kan noget med fly. Ja. Ja, med de engelske fly, og du har noget udstyr. Ja, vi skal også bruge biler jo, og cykler. Kender du et sted? Alstrupgård, det vil være et godt sted. Alstrupgård. Du sørger for at spørge Niels Andersen fra Alstrupgård. Ja. Og så prøver jeg lige at høre, om hans søn Svend Andersen også godt vil være med. Ja. Ham kan vi godt bruge. Hvem har du vagt i Alstrupgård? Jeg tror, mekanikeren kan gøre det, og så i den nordlige ende, der kan vi få mølleren til at gøre det. Han bor deroppe jo. Så er det hele vist på plads. Så. Nej! Du skal overhovedet ikke være med. Du skal udenom. Det er min datter, Gerda. Du skal bare ud. Du skal ikke komme med. Det her, det kan få konsekvenser. Jeg vil med ud slås. Vi skal ikke slås. Vi skal hente nogle ting, og du skal slet ikke være med. Lad dig udenom. Du gør det ikke ordentligt, du skal helt ned. Jo, jeg gør det ordentligt, ligesom du der. Hej, Albert. Dag. Det er en ny en. Det er Axel. Hej, Axel. Vi har startet en modstandsgruppe. Nå, det lyder alvorligt. De er ved at overtage Danmark. Ja. Så, og han har en kontakt til englænderen. Ja. Vi skal smugle deres våben ind og sådan noget. Jeg har ikke lyst til at være med i sådan noget. Må vi låne din gård Min gård og din mark? til nedkastningsplads? Ja. Det er en aftale. Det må I godt. Vi skal også spørge fra Markus, om du vil være med i modstandsbevægelsen. Okay. Nej. Det er ikke godt. Det var bare det, vi spurgte om. Så bliver mor ikke glad, nej. Nå, vi ses! Hils Marius! Hvad er det derude? Det ligner mennesker. Ja, det skulle i hvert fald mange mennesker der. Ja, jeg tror de skal ind. Det ved jeg ikke. Vi må godt holde øje med dem. Ja, lad os holde øje med dem. Hvad er det for en kasse? Godt, venner. Nu er vi kommet til Alstrupgård, og vi skal dele op i nogle grupper, så vi kan få englænderne til at se, at det er os. Der er nogle kabler nede i jorden, som vi skal klippe over, når jeg siger tid. I bliver delt op i nogle grupper. Første gruppe, I går 5 meter i den retning. Anden gruppe, I går 3 meter i den retning. Og tredje gruppe, I stiller 1 meter bag ved kablen. Det bliver her eller hvad? Ja. Vi signalerer til jer. Er I klar? Første gruppe, klip! Anden gruppe, klip! Tredje gruppe, klip! Nu kommer englænderne snart. Der var en! Første gruppe! Og en anden. Og tredje gruppe. Så går vi til Hvidesten. Det er hurtigt! Ingen af tyskerne skal opdage os. Gå ud til det. Vi skal simpelthen se, hvad det er for noget. Jeg går nu. Kan jeg på forstærkninger? Ja. Kom så! Videre! Hold! De er omringen! Smid jeres våben! Smid våbnene! I slæbes i retten for at gøre modstand mod den tyske hær og Hitler. Hej Hitler! Kroejer Marius Anton Petersen Phil. Todesstraf. Medhjælper Ida Hansen. Todesstraf. Bryggeriarbejder Peter Bernhammer Sansen. Todesstraf. Mekaniker Johan Kjær Hansen. Todesstraf. Radioforhandler Nielsen Kjær. Todesstraf. Karetmeier Søren
Læg an. Fyr. Læg an. Fyr. Fyr. Læg an. Fyr. Næste. Stop. Læg an. Fyr. Læg an. Fyr. Jeg er den bedste. Han er alt for fedt. Det er så svært at være så god. Det er så svært at være så god. Marius Anton Petersen Pihl. Heil Hitler! Heil Hitler! Kroner Marius Anton Petersen Pihl. Todesstraf! Medhjælper Ida Hansen. Jeg hedder Hans Peter Sindbæk Jensen, og jeg er brokmeier. Og jeg studerer Burløj. Og de blev sure. Kom nu, giv mig alt tilbage, kom tilbage. Du er ligesom solen. Har vi ikke noget at sige? Går aldrig imod det. Men det regner der på kloden. Ja, det kan gå. Goldsomix. For du stjæl min ven. Det er Christian Hansen. Er der taget en hat på? Nej. Det kan du ikke lade. Det bliver rigtig næk. Parkeringspladsen, den er stadig tom, så jeg henter en arm og tømmer flasken. For her på pladsen vil jeg